Vinduesviskerbladene udskiftes på sædvanlig måde. Med tændingen til og motoren slukket, skal viskebladet sænkes helt ned for at gøre bladene fri af motorhjelmen. Løft viskerarmen og tryk på knappen for at frigøre bladet. Du monterer bladet igen ved at skubbe det langs med armen, indtil det klikker på plads. Kontroller, at det er låst korrekt, og sænk viskerarmen.